Alle sammen. Vi har matematik, og vi har igen vikarteam, og det har vi haft sådan cirka 15 timer den uge. Jeg synes, det er lidt noget lort, for lige at gå væk med dig. Hun har ikke en YouTube-kanal. Jo, jeg har så. Nej. Bare se på mig. Alle sammen. Det vil jeg bare lige klippe fra det der. Prøv så vil jeg få min nisseven. Check my channel out. My link in the description. Den går ind på skovduren, den her. Okay, jeg laver bare en bitte værdigt. Men ja, det er jo for dårligt, vi ikke rigtig har nogen vikarer. Eller det er dejligt. Hvorfor? Bare fordi du ikke gider lære noget. Det er dejligt her. Simon, er du klar? Bare fordi du ikke gider lære noget. For helvede, jeg vil gerne have haft den. Okay, her. Klar. For satan. Fuck dig. Du er en bitte møg, du. Det er sjovt. Jeg finder mig på Instagram, og Emma, det bliver klippet fra det der. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg lige vil filme. Det ved jeg ikke. Jeg gør klar til bare for lige at lave noget, for vi har ikke rigtig noget at lave, fordi vi har som sagt vikar. Det har været godt. Ja. Frederik kan lige komme. Så, Hvordan kan vi skrive sammen? men jeg har som sagt fået en nisseøl af min nisseven, som jeg jo ikke ved, hvem er. Og jeg har bare spillet Tetris i den her time, for vi har ikke nogen der. Jeg synes, det er for dårligt. Vi kan finde noget fra det træls. I kan finde noget. Nej, hun har ikke en YouTube-kanal. Men det bliver klippet fra. Fat det. Martin, hvis der og det er Det for helvede. Ja, og de spiller. Kan jeg fortælle dig, hvordan man regner ud af alt det? når jeg så kan skrive. Hvor smelter vi? Ja, og det er som sagt Bjørn, det der. Er det ikke A.k.a. Smadredukken. Hold kæft, Mike. Jeg prøver det forsøg. Nå, men det var egentlig bare det. Ja. Yeah. Jeg kunne også... Følg mig her på Instagram. Det kommer til at stå her. Mit Instagram kommer til at stå right here. Jeg synes, I skal følge deres blog, fordi det er rigtig sjov. Rigtig god. I kan også godt gå ind til min. Jamen, hun har ikke en. Det var ærgerligt. Nå, men jeg tror, jeg vil filme lidt mere i dag. Men for nu der stopper vi bare lige. Så vi ses om lidt. Hej. Så er vi tilbage igen. Vi har stadig ikke nogen der. Ja. Vi er stadigvæk vikar. Og vi laver ikke rigtig nogen spiller. Og nogen synger derovre. Så er der nørderne, der bare sidder og... Jeg sidder bare og laver lidt matematik også. Ikke andet. Jeg tænker bare, what the fuck. Nå. Minim. Den her video, den bliver kedelig. Så nemlig der er en frikvarter. Og så videre.
Men jeg regner bare med, at videoen den stopper her. Så kalder jeg den bare for en bitte... Hvad kan man kalde det? Et bitte dagpunkt. Det kan man sgu ikke sige. En bitte vlog kalder jeg den bare. Men så stopper den bare her. Ses.